I dag skal der ske noget meget anderledes her på kanalen. Fordi som I ved, så har jeg tidligere lavet kollaps med min lillebror. Okay, tænker jeg, hvordan skal jeg lave min intro. Tror faktisk bare, at det der bliver min intro. Men for jer, der ikke ved det, så har jeg faktisk en til. Så mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Mathias! Har du fucking taget en Yankee bar? Du tager det engang seriøst. Det er faktisk ikke første gang, han er med på kanalen. Vi skal fortælle Gyfers historie. Okay, du først skal du lige være med at pille næs. Og spise busbunden. Der er sket lidt. Den her knægt, han har pladet mig i, det føles som 5 år på endelig at være med i en video på kanalen. Det er altså bare sådan, Mads, kan vi please godt lave en FIFA-video sammen? Så derfor så tænkte jeg, okay, lad os få det overstået, så han kan holde sin kæft. Så i dag tænker jeg, at vi laver den fænomenale idé at lave et food draft. Bygget af ham. Han har aldrig spillet FIFA før. Inden vi gør det, bare lige for at bevise, hvor elendig han er, så tænker jeg, at vi skal prøve at tage en kamp. Det her er de to hold, min lillebror tager Atletico Madrid, og jeg tager OB. Grunden til, at han vælger Atletico Madrid, det er, fordi han siger selv, at han er fan. Det er ikke, fordi han går mega meget op i fodbold, men du siger, du er fan af Atletico Madrid, ikke? Nej. Det har du sagt før. Jeg har ikke sagt, at jeg er fan, det er bare mit yndlingshold. Så, okay, kan du nævne en spiller fra Atletico Madrid? Bruno Fernandes. Jamen, han er ikke fra Spanien? Er han ikke? Spanien? Nej, han er fra Italien. Portugal. Er han fra Portugal? Jeg tror han var fra Italien. Okay, this is it. Let's go. Hvem er jeg? Du er de gule. Nå, jeg er de gule. Ja. Øj, så er der god mulighed. Er det Sabi? Prøv at se, han er lynhurtig her med. Wan-Bissaka. Han er så... Nej, det var ikke det, jeg sagde. Han er lynhurtig, prøv at se. Og det er Troels Kløv. Dommer, der er straffe. Let's go. Det er Djibali. Øj, han tager den. Er så skrald. Øj, så er der mulighed her. Nej, det er der i hvert fald ikke. Mathias, du spammer. Du spammer bare firkant. Ja, men det virker. Det gør det jo ikke. Men hvor har jeg... Det er målmanden. Nå. Ja. Mathias, du forsikrer... Mathias. Ja. Det virker. Det gør det jo ikke. Det virker. Har du kæft? Hvorfor kan han ikke tage den op i hænder? Fordi du kan ikke tage den op i hænder på en tilbagelægning. Ui, der er god mulighed der, Mathias. Det udnytter du så ikke. Jo, du får måske alligevel. Ui. Ja, det er en afslutning. Det tæller os. Djibali. Brænder igen. Boom! Der var den. 2,33 minutter. Det er lidt skuffende. Nej. Øj, så er der sgu god plads, var han, Matthews? Så er det nu. Øj, en god mulighed. Jeg skød ikke engang så hårdt. Ja, okay. Og så kører vi. Ja, tak. Så er det Sabi, og der står 2-0. Ja, tak! Man kan jo godt se, at jeg har spillet FIFA før. Stop the cap! Stop the cap right now! Ui, det var godt lavet. Mathias, du husker ikke at trykke sådan 40 gange, når du skal afleve bolden. Ui! Ja, ja! Nej, så får du fandme returen! Hey! Oh! Han gør det! Det er så godt lagt af af Oliver Christensen. Han laver lige, værsgo, tag målet her. Ui. Sidste mulighed måske. Skal han gøre det? Skal han have målet lige til sidst? Kan der sko? Skød du derfra? Må jeg spørge, hvorfor du skød derfra? Du har en friløber til sidst. Og så vælger du at tænke, vi fyrer den, men selvom du står helt ude på kanten af feltet. Well, så fik vi i hvert fald op ikke andet etableret, at jeg selvfølgelig er the FIFA master. Ja, og Mathias, han er røv elendig. Get fucked. Du vandt kun 2-1. Fuck off. Nu skal vi til den del, jeg har set så meget frem til. Vi skal lave draft. Eller det vil sige, min lillebror skal lave draft. Bare lige for at understrege en gang til. Han har... bogstaveligt talt aldrig nogensinde lavet draft før. Så jeg tror ikke engang, han ved, hvad det er. Jo. Du er med på det?
Det er det der med, at man stiller et hold op. Og så spiller man så en kamp. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Så vi går så ind og køber en draft her. Og bare lige for en god undskyld. Det går ud på, Mathias, det er, der kommer 5 spillere frem. Du skal bare vælge en af de 5 spillere, hvem du helst vil have på holdet. Mm-hmm. Jeg tror faktisk bare, vi holder den der. Slå det løs, Mathias. Først og fremmest skal du lige vælge information også. Du kan se, at du har en 5 valg ude i siden der. Du kan tage lige, hvor du føler for. Den der, 3-4-2-1. Den ser faktisk god. Ja, det er fint nok. Der er god mulighed for at få en masse gode spillere ind på i hvert fald. Vi går med den. Og det første valg her. Okay, 5 spillere vælge imellem her. Dit allerførste draft pick nogensinde, Mathias. Lad os se. Ja, Benzema, han er god. Han ved, at han er god. Det er faktisk korrekt. Og han er også 97 rated. 1 ud af 1, so far, let's go! Så skal du bare vælge resten af positionerne, mere eller mindre. Og du kører bare derudad igen. Oj! Hvorfor? Vent. Hvorfor er der rød med dem? De er begge to gode. De er hverken fra det samme land eller fra den samme liga. Men der var Hazard før, som er fra det samme, den samme klub, som Benzema. Arm tog du ikke. Just saying. Mm-hmm. Bare Bale. Bale, ja. Han vil passe godt ind. Hvad med Burgos? Ja, yeah, ikke rigtigt. Burgos. Ikke rigtigt. Så tager vi Bale. Vi tager Gabriel. Det er Jordan. Okay. Og gode muligheder, gode muligheder. Så vælger vi ham. Fornuftigt. Men så med den her. Let's go. Det er også bare det. Altså, EA, come on, man. Giv os nu noget sjovt. Vi sidder i august og laver en draft, og I vælger at give os, altså, Lemar. Hvem er Lemar? Come on. Okay. Men så kunne vi også gå med en herfra, som er sammen med Bale. Det er, hvad er det for nogle elendige valg? EA, altså, hvad fucker I med os? Så nu tænker der lidt om, Mathias. Så ved du godt, hvem du vælger. Det er Di Maria. Det er ham der. Ja. Så du, hvem du havde lige ved siden af? Nej. Du havde en spiller fra den samme samme klub som Neymar, og det samme land som Paulinho. Nå, men ja, Neymar, han har også en streg der, jo. Ja. Mm. Godt lavet. Okay. Oi. Det er Di Maria. Det er ikke Di Maria, nej. Målmanden, let's go. Det der, det er det flotte kors, altså. Okay, fair play. Og han giver os links. Det er ikke så dumt. Det er ikke så dumt igen. Altså, seriøst, I'm sorry to say, men hvad sker der for de her valg af kort? Der er Maguire. Maguire, manden ham selv. Mhm. Der er også en anden spiller, der kunne have rigtig, rigtig god at tage her. Det er ham jo. Mhm. Hvorfor er han den bedste at tage der? Fordi at både han er fra Brasilien, og så spiller han også fra Madrid. Yep. Så det er ekstra godt. Perfekt. Og ham der, han lyser. Ja, men han er fra Madrid. Vi har flest fra Madrid. Ja. Så jeg tænker, at det er oplagt at vælge ham. Ja, fuldstændig. Vi har Messi. Der er nogle rigtig, rigtig gode spillere at vælge med her. Jeg ved ikke, hvem jeg skal vælge. Jeg vil sige, bare lige så med på det. Ham i midten. Det er det, man kalder et icon. Det er legenderne. Det er legenderne, ja. Og de får et link med alle spillere, ligegyldigt hvad. Så jeg skal vælge ham. Jeg siger ikke noget. Let's go, Mathias. Han hedder også Matheus. Det er rigtigt. Oj! Det er ham der, Arnold. Ja, det er korrekt. Pope. Hvorfor er der så mange, der har sådan nogle mangelige navn? Sidste spillervalg, mine damer. Di Maria. Ja. Di Maria, han er jo. Vi har jo PSG. Ja, det er rigtigt. Så det er jo, der er jo noget at vælge med. Der er noget at arbejde med der i hvert fald. 100%. Ja, der er ikke rigtig noget andet. Ja. Di Maria. Vi har også ham. Vi har en og så har vi til sidst en træner, der skal vælges. Vi har en fra Spanien. Det vil give god mening at tage ham. Og det gør vi her med os. Mine damer og herrer, draftet bliver altså 157 rated. Men jeg kan rykke rundt på det. Du kan rykke rundt på det, det er rigtigt. 2000 years later. Okay, jeg prøver at tage et kig på det. Og det er det her, vi landede på, mine damer og herrer. Vi fik det faktisk op på 89 rating, 93-holderen. Jeg synes selv, det er decent, og det kan sgu godt være. Det kan godt være, at man kan gøre mere for at få kemien højere op. Der er sikkert en eller anden, der er sindssygt oplagt. Hvis der er, så kan jeg i hvert fald ikke rigtig se den. Det eneste skulle måske være sådan noget her.
Ja, det fandt jeg så lige ud af. Det kunne man godt gøre. Så vi ender så på 95 kemi, 89 rating. Og ja, jeg synes egentlig, det, det er fornuftigt. Igen, der er måske et eller andet mega oplagt, jeg har misset. Det er, hvad det er. Men ja, Mathias, hvad siger du til det draft? Er du så frisk? Det er draft. Ja. Er du så frisk med din præstation? Ja, men altså, det er jo meget fint ned i bunden, men ikke op i toppen. Fantastisk analyse, banebrydende. Anyways, det jeg tænker, vi gør nu, det er, at vi hopper ind, spiller en kamp med holdet sammen, og forhåbentlig får en masse gode memes ud af det. Eventually. Well, anyways, jeg ville faktisk have taget med, at vi spillede kampen. Men for at være helt ærlig, vi har lige spillet den. Og jeg vil vise jer et highlight fra kampen. Godt spillet. Ja. Ja, ideen er god. Ja, tak. Ohoi! En fucking basse, let's go. Oh. Shit, det var godt spillet det der. Og så behøves I faktisk ikke se mere fra kampen, og I skal heller ikke spørge ind til det. Nej, jeg tænkte bare, det kunne være sjovt rent faktisk at spille en kamp, hvor vi bare fuckede lidt rundt med Mathias og jeg, men vores modstander, lad os bare sige, det var som om han troede, han spillede VM-finale. Så ja, det var bare lidt trist, men oh well, det er hvad det er, der er ikke så meget godt ved det. Og vi kan sjovt nok ikke gå ind og lave spille en kamp til med holdet, fordi, well, vi tabte. Surprise. Så ja, det var faktisk bare det for den her video her, Mathias. Tak fordi du blev med. Det var en sand fornøjelse. Get fucked. Nogle afsluttende ord. Nogle, der vil give et shoutout til din YouTube-kanal, din SoundCloud. Har du måske en supporter-creator-code, et eller andet? Tony Gade. Tony? Nu ved du ligesom den der tonic, der man drikker. Det var det. Det var. Ja, sådan tonic på en gade, ikke? Du kunne give et shoutout til hvad som helst, og du vælger at give det til Johnny Gade. Han ligner det, ikke? Det er fakt. Nå, men så siger vi bare farvel. Farvel. Hyg jer. Vi ses. Hej. Ja, det vi farvel. Vi har fanget. Farvel.